Velkommen her til Erhvervsudviklingsdøgnet 2015, og rigtig hjertelig velkommen her til Viborg. Jeg vil gerne starte med at sige tak til Region Midtjylland og Væksthus Midtjylland for at udpege Viborg som vært til årets erhvervsudviklingsdøgn. Og jeg vil også gerne sige stor tak til Region Midtjylland og Væksthus Midtjylland for det meget flotte program, I har lagt for i dag og i morgen, sammen med Viborgegnens Erhvervsråd og Visit Viborg. Jeg er overbevist om, at programmet vil inspirere os alle sammen, ikke mindst alt det, vi kommer til at se og høre om de mange erhvervsinitiativer. I dag og i morgen vil I blive fyldt med ny viden og inspiration, som skal fordøjes, og jeg kan også anbefale jer at bruge en del af pausen til at gå rundt herovre på Borg Vold, som parken udenfor hedder, og nyde udsigten over vores to søer. Og de tager sig om endnu mere i dag rigtig godt ud. Og til dem af jer, der har løbesko med, og som måske ikke bliver for længe i baren i aften, eller måske lige netop bliver for længe i baren, så kan jeg anbefale jer en løbetur i morgen tidligt rundt om en af søerne. Så er både hoved og krop klar til endnu mere viden og inspiration. Hvis jeg skal sige lidt om Viborg Kommune, så følgende. I er i en kommune med 4.500 registrerede virksomheder og næsten 50.000 offentlige og private arbejdspladser. Vi er en kommune i vækst, og vi oplever fremgang i indbyggertallet og forventer at passere de 95.000 i år, heraf de 40.000 i selve Viborg by. Og en undersøgelse offentliggjort her i efteråret 2014 placerede Viborg Kommune som den 6. største industrikommune i Danmark, målt på antal industriarbejdspladser. I parentes bemærket er noget, der hedder grundfosser. Det er nok derfor tallet er steget i storkommunens tid. Tilbage til døgnets tema, erhvervsudvikling. Det er virksomhedernes ansvar at drive og udvikle deres virksomhed. Og det er de såkaldte erhvervsfremmeaktørers opgave at informere, inspirere og udfordre virksomhederne. Og de skal åbne virksomhedernes øjne for nye muligheder og også hjælpe med at åbne døre, så virksomhederne gør brug af de nye muligheder. Som kommune er det blandt andet vores opgave at sikre virksomhedernes gode rammer og vilkår og betingelser, så de kan drive og udvikle deres virksomheder og dermed skabe vækst og arbejdspladser. Overskriften for erhvervsudviklingsdøgnet i år er virksomheder, viden og vækst. Og for at virksomheder og viden bliver til vækst, er det vigtigt at tilføje samarbejde og vilje som ingredienser. Samarbejde er et meget væsentligt element, når vi arbejder med erhvervsudvikling her i Viborg. I har desværre kun mulighed for at deltage i en af eftermiddagens ture. Derfor vil jeg gerne her i min velkomst fremhæve nogle få eksempler på, hvordan vi arbejder med erhvervsudvikling i Viborg, og hvor væsentligt det er at samarbejde på tværs af erhverv, kommune, erhvervsfremmeaktører, videns- og uddannelsesinstitutioner. For lidt over et år siden vedtog vi en ny erhvervsstrategi i Viborg Kommune. Strategien blev formuleret i et tæt samarbejde med erhvervslivet, og strategien blev præsenteret på et stormøde, hvor forslag til justeringer og konkrete handlinger blev debatteret ivrigt. Det er direkte indskrevet i strategien, at vi, det vil sige erhvervsliv og kommune, samarbejder omkring de målsætninger, der er opstillet i strategien. Og tidligere her på ugen var erhvervslivet så inviteret til at gøre status over strategien. Hvor langt er vi nået, og hvad kan vi gøre mere? Det var et meget positivt og konstruktivt møde, og selvom vi er nået langt med strategiens målsætninger, så er der stadig meget, som vi kan samarbejde om og kan arbejde videre på. Et andet eksempel er Center for Industri, som er et helt nyt initiativ, der åbner dørene her i maj i Bjerringbro. Center for Industri, eller i Bjerringbro, og Center for Industri er et samarbejde mellem uddannelsesinstitutionen Mercantec, Viborgegnens Erhvervsråd, Erhvervslivet og Viborg Kommune. Og Viborg Kommune medfinansierer Center for Industri over de næste 4 år og bidrager på den måde til,
at industrien udvikler sig også her i Viborg Kommune. Et tredje eksempel, det er, at vi i Viborg i al beskedenhed taler om, at vi er Danmarks animationshovedstad. Kommunen har i flere år været hjemsted for The Animation Workshop, som har en række uddannelser inden for animation. Og i Viborg Kommune har vi en årrække arbejdet bevidst med at udvikle det erhvervsmæssige potentiale inden for animation. Tilbage i 2011 etablerede vi Arsenalet, som er et væksthus for animationsvirksomheder. Og Arsenalet er blevet en stor succes. Mere end 30 virksomheder, næsten 100 ansatte, og virksomhederne er i fortsat vækst. Og sidste år vedtog vi i Viborg Kommune en såkaldt animationsstrategi. Og den strategi har et dobbelt sigte. Dels at fremme brugen af animation inden for erhverv, offentlig administration, undervisning, kultur og sundhed, og derigennem samtidig udvikle efterspørgselen efter animation. Og vi medfinansierer fra kommunens side konkrete animationsprojekter via strategien. Og det er allerede resulteret i mere end 20 konkrete animationsprodukter inden for offentlig kommunikation, erhverv, sundhed og undervisning. Og der er i Viborg beskæftiget næsten 500 inden for animation, som underviser, studerende eller som ejer eller ansatte i en animationsvirksomhed. De fleste af os kender jo nu nok animation fra som underholdning i form af spil og film, men der er også et stort marked inden for netop film og spil. Og der skal nok være nogen af jer, der kender spillet Subway Surfers, som er udviklet i Viborg på baggrund af en afgangsfilm fra The Animation Workshop. Og den lokale animationsvirksomhed Nørlund har med adresse i Arsenalet medproduceret på filmen Song of a Sea, som var Oscar-nomineret i år. Som det sidste eksempel vil jeg gerne nævne det, som jeg tror, de kommer her på skærmen nu. Det var altså ikke tegneseriefigurerne. Som det sidste eksempel vil jeg nævne det, som handels- og udviklingsminister Mogens Jensen kaldte et dansk erhvervseventyr. For en lille måned siden, den 23. februar, kunne vi offentliggøre, at Apple havde valgt at bygge et af verdens største datacentre her i Viborg. Og investeringen løber samlet set op på ca. 6,3 milliarder. Offentliggørelsen er den foreløbige kulmination på 3 års benhårdt og meget omfattende dialog med både InDanmark og Apple, og hele forløbet er også et meget tydeligt bevis på, at man som kommune kan være med til at gøre en stor forskel. Vores erhvervsudviklingschef Christian Brøns Nielsen vil til reception i eftermiddag på Rådhuset fortælle mere om forløbet og dialogen med InDanmark og Apple. Og Apple er jo ikke kun et væsentligt aktiv for Viborg, men for hele regionen, og som end også for det øvrige Danmark. Det sender et klart signal til omverdenen om, at det giver mening at placere sig i Danmark, og at vores grønne løsninger gør en forskel, også for en af verdens mest kendte virksomheder. Så den 23. februar var vi, om jeg så må sige, helt oppe i skyen over Apples offentliggørelse. Men vi har hele tiden haft og vil fortsat have både arbejdshandskerne på, og som end også benene på jorden. Vi sagde lidt spøgefuldt dengang, at vi fik æbler i turbanen, og så vil jeg godt sådan sige her om 3 kvarter, så drøber der måske en appelsin i turbanen, i det vi kan offentliggøre, at AP Møllers almennyttige fond har bevilget 50 millioner til et natur- og kulturprojekt ude ved Hald Hovedgården. Det kunne så tænkes, at I har lyst til at høre endnu mere om det, I skal besøge i dag. Og måske er der også noget, I ikke har haft mulighed for at deltage i. Og så er I naturligvis velkommen til at kontakte os, hvor døre står åbne for yderligere besøg. Og skulle der være nogen af jer, der skulle blive så forelsket i vores by og kommune, at I har lyst til mere, så er I også velkommen. Vi har attraktive boliger klar,
og undervejs i både Midtbyen og andre steder i kommunen. For eksempel i den ende af Søndersø. Det var ordene. Jeg håber, I alle sammen får et super godt og inspirerende erhvervsudviklingsdøgn her i Viborg. Endnu en gang hjertelig velkommen.